Lige om lidt springer vi ind i det bedste. Og 2016. Sandra støtter. Ja. Det kan man ikke. Lige om lidt. 3, 2, 1. Hvor er I dårlige? Jamen, jeg har lige set Det er en biber. Den siger gong. Så råber vi godt nytår, når den biber, ikke? Og så hammer vi. Ham her. Hopper du begge to? We will never die. Så er vi snart. Vi har festet rigtig meget. Direkte kontra. Hvor lang tid var det? Kom nu! Halløj, baby. Come on. Jeg synes, jeg har meget. Det er jo helt vildt til det her. Klokken den er over 12. Jeg troede, det var det nu. Kan du huske, at vi stod derinde? Ja, det gjorde vi sidste år. Er I på Nøjhjørnspladsen? Ej, jeg troede, det var det. Nu kommer det, nu kommer det, nu kommer det. 1, 2. Så! Godt nytår! Sådan. Ud af fyret. Tobias, du skal have sagt det. Heksehyl. Godt nytår! Tobias, kom med lighteren. Hvis vi kunne filme alt det her. Sådan der andre fører ind også. Jeg kender en timer. Hold den. Hvor er den? Nå, der. Undskyld. Så skal vi fyre krudt af. Batteriet, ikke? Hvad? Godt nytår! Okay, lad mig lige få en af dem her. Men hvor kan jeg stille den her, hvor den sidder og filme? Du kan bare holde. Mads, fyr den her af, Tobias. Nej, hvor lugter meget. Ja, men jeg står lige. Hallo, honey. Din har du i hånden. Er det Pylysibili? Ja. Ej, det skal være batterier. Kom her. Hvad var? Nej, det skal være... Klokken 12. Ej, vi har lige sådan 12. Pas lige på, unger. Der stod også nogen foran, så man kunne ikke se det. Lad mig så bare komme nu. Ej, vi var ikke kæmpe brænde og nu. Kommer der en til? Der kommer lige en sprøjt der. Hvad vi skulle lukke døren engang? Vi har skidt ikke lukke døren. Og nu kommer der en sejr ind. Ja! Okay, så vi starter med raketten. Film den. Er I uden briller på? Jeg har. Jeg har. Skal man have det på, når man fyrer sådan noget tæt? Åh, det er flot. Den var cool! Vi skal have begge i reglen. Sofie! Fryser det ikke? Sofie! Ja. Den er rigtig god. Hvem har en lighter? Gå væk med dig, Tobias. Gå væk. Den kommer nu, skat. Bare gå væk. Se den. Den er rigtig nice. Jo. Nej, jeg vil altså. Nej, ikke dem her. Jeg har ikke fyret nogen af dem. Vi skal ikke gå ind i dem. Det gør vi lidt senere. Vi skal have nogle af dem her. Okay. Så giv mig en. Sofie, find den! Sofie! Skat, undskyld. Jeg har lige mange. Jeg har filmet den.
Ej, nu skal du jo ikke fylde for meget, det der. Ej, mand, jeg nåede ikke engang selv at se. Okay, Det gør jeg. nej, nu skal I stoppe, for nu skal vi sætte dem alle sammen på, så vi sætter på 4 kameraer. Den har jeg, nu sætter jeg på den. Nej, sammen med den der. Du skal jo sige noget til mig. Han skal ikke nå det. Så fint. Jeg skal tisse. Nu, okay, nu skal jeg tisse. Ja. Så filmer jeg også. Far, hvad skal du? Skal du have en stor hånd? Det er en af de store raketter, der. Han fyrer en af de store af nu. Browne. Jeg fik det! Her! Nu må du altså selv tage din. Ej, så må du stoppe den. Jeg Der er filmer. lige den sidste. Ej, tager vi den nu? Den skal altså være til sidst. Jamen, det er jo nu jo. Klokken er 12 jo. Til allersidst. Fint, så tag den nu. Tak. Hey, er det en af mine? Nej, Godt. du har sådan ikke sådan noget. Du siger, at den tager. Tobias, nu! Tobias, film dig for Ej, hvor er det flot. Nu skal Til Silke. vi ikke sætte bag på de der fjerne. Tobias, jeg skal lige have en video. Nej, han vil være. Så vil det rigtig godt. Sofie, jeg har. Jo, vi skal dobbelt op. Christian, kom nu. Nej, for vi vil ikke se, hvad der har været. Nu kommer der også en ting. Det er dobbelt, hvis det er rigtig flot. Ja, det tænker jeg. Ja, og så har jeg tænkt sammen til mig. Så har jeg tænkt sammen til mig. Rødglødende. Så meget har vi jo ikke. Så er det jo væk lige på det samme. Jo. Men nu når jeg ikke at filme det der. Hvad er der et stort? Prøv at høre, det er faktisk lige før, jeg synes, den anden var pænere. Ja, det var Christian, den. hvad synes du? Den blev også var pænere. Den der, den havde 180. Træk med lunden på Den havde 48. Nå, der Den var med 48 var der pænere. Det var meget pænere. Var det ikke pænere, Christian, den anden? Synes du ikke det? Jeg synes, det var fint. Sofie, det er bedre en af gangen, ellers så spilder man det hele på en gang. Nej, det er ikke det værd. Den er der 87 skud i. 87 kun. Det er 87 kun. Han havde lige 180. Hvad var det? Ja, med 180, men den var ikke, jeg synes ikke, den var så pæn. Jeg synes, den anden, vi fyrede af. Den her har jeg set videoer af. Den skulle meget gerne være meget pæn.
Hvis du ikke kan se Sandra, så får jeg det hele på min iPad. Okay? Skynd dig! Skynd dig! Okay, den var flot. Det var da meget god, sådan en trækast der. Den var rigtig flot, den der. Nu vil jeg have en ny. Opleve, hvad for noget er det, der er noget værd. Det er den her storm, så ved vi det på lidt. Den var altså rigtig flot, den der. Ja, det kan man godt. Den var rigtig flot, den der. Den der, jeg havde på, det var Nu vil jeg prøve. Ja. Filmer du for mig, ligesom jeg filmer? Okay. Jeg ved ikke, hvor man filmer den lige nu. Ja, det gør den. Okay, bare kom. Ja, er den helt endnu, så skal jeg have den til. Vi har ordentligt mange seje videoer med alle de her. Så vidt jeg kan sende det til dig. Så aldrig vil kigge på de andre. Ja, det er nemlig gratis. Få en anden jernstang der, Rune. Så. Så er det lige nu. Okay, så sker det. Skynd dig, Rune! De der meget penge. Meget rigtig godt. Den der var. Jeg har en mere. Nej, hun Hvad er det? Er nogle af dem dejlige? Okay, det her. Vil du lige filme for mig? Ja. Skal vi sætte den her til? Du trykker på den røde. Bare tryk nu. Jeg ved godt, hvordan man filmer. Her. Hvad fyrer du af? Nu skal jeg lige fyre noget af. Vil du lige filme for mig? Vil du? Sådan. Vil du filme? Hvad skal du føre af? Den filmer allerede. Jeg vil rigtig gerne filme nogle af dem her. Ja, det gør du. Okay. Det er også bare. Det er samme som før. Nej, det er 3 forskellige. Det er